Hej, jeg hedder Thomas. Det føles simpelthen så mærkeligt, det er at stå på sådan et offentligt sted med så mange mennesker og så snakke til et stykke mekanik eller elektronik. Jeg står lige og kigger på det sted, hvor jeg mødte min kæreste for over 4 år siden. Her ved Torvhallerne, lige i København ved Nørreport. Og så fik vi jo noget familie, og det var skønt. Og nu har vi ikke rigtig plads, synes vi her i København. Så nu vil vi gerne flytte fra alt det her. Viser aktindsigter, som vi har fået hos 25 forsøg. Over til det her. Det er et gammelt hus, 200 år gammelt, som ligger ude på landet i Østermarie. Det er langt væk fra København, hvor vi kommer fra. Vi har taget vores ting med, og så må vi se, hvordan det går herude, hvor himlen er stor og vinden blæser. Indadtil, der er det jo faktisk et hus bygget i 1990. Så udadtil, der ser det tusse gammelt ud, og indadtil ser det rigtig nyt ud. Herinde, der er murstenshuset, og så herude er det gamle bindingsværkshus. Så det er simpelthen et hus med et hus indeni, og som kræver en masse godt håndværk. Vi har det lokale, og vi har en masse landbrug, og så tager vi ellers derfra, og det bliver godt nok spændende.